Ja, jeg ved ikke, hvad der er med de unge nu til dags, fordi det er også på vegne af en af mine yngre kollegaer, Malene Broholm, der er forhindret på grund af sygdom. Hun beklager altså meget. Hvad skal jeg gøre? Det er ikke mig, nej. Ja, det ligner mere mig. Ja, esophagus stents med antimigrationsdesign i palliativ behandling hos patienter med malignant dysfagi. Baggrunden for dette studie er, at dysfagi er et udbredt symptom hos patienter med inoperabel esophaguscancer. Dysfagi-symptomet forringer livskvaliteten meget hos disse svært syge patienter. Patienter med skopassabel tumor udsættes ofte for flere eller mange gastroskopier, eventuelt med argonbeaming, indtil tumor lukker helt til, og der kan anlægges stent. SX eller esophagus stent HV plus A er designet med en antimigrationskrave, som måske kan hjælpe disse patienter. Designet af studiet var, at vi tog 10 patienter med inoperabel esophaguscancer med dysfagi og skopassabel tumor, som blev inkluderet løbende. De fik alle anlagt antimigrationsstent over guidewire og i fluoroskopisk vejledt. Patienterne fik 7 dage efter foretaget røntgen af thorax med henblik på kontrol af stentplaceringen. Resultatet var, at alle 10 patienter fik lagt stenten uproblematisk, og alle 10 patienter fik foretaget det røntgen af thorax. En stent migrerede. Behandlingen med antimigrationsstenten er mulig og letter dysfagigenerne og højner livskvaliteten hos disse patienter og reducerer antallet af endoskopier. En entydig konklusion kan man ikke lave på dette studie, da antallet af patienter er for lille, og follow-up-perioden på 7 dage er lige kort nok. Tak skal jeg have.